Hej og velkommen til BK Games. I dag vil jeg spille Don't Starve. Jeg synes det er okay god spil. Det koster 80 kroner, sådan cirka. Vi kan prøve at spille det. Det er anden gang jeg spiller det her. Jeg er ikke så god til det. Endelig sådan. Den er i gang med at komme ind. Ja, det er så mig. Ham kender jeg så ikke. Hallo. Nej. Jeg aner ikke, hvad det var. Men Don't Starve handler bare om at tage kran, sten, små ting, samt ting. Det er vigtigt. Skal prøve. Det handler om at overleve det her spil. Skal man sådan aktivt finde en base, lave bål, skal du overleve der. Gullerød. Gullerød. Sådan tror jeg godt. Der fik jeg så bygget en våben. Sådan. Skal man så holde den inden for at banke den. Og de her bruger du så til at lave bål og alt muligt andet sådan brænde. Dup. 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 Sådan. Sådan. Og de her bruger du så til at lave hvad hedder det, kaninfælder. Jeg tror nok jeg vil lave en bål her. Så er den for eksempel lige der. Og skal jeg bruge hø. Hø. Der er ikke noget hø. Aha. Der er fandme noget. Aha, gullerød. Nej. Det er blevet mørkt.
Okay, det går. La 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 la. La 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 la. Sådan der. Sådan der. Skal der for eksempel ligge stranden? Nej, ikke noget. What the fuck, jeg kan ikke games. Vi der skal bruge så har jeg 2. Lalalala. Ja, det er virkelig mørkt. Tror jeg stopper det at spille om 2 minutter. Jeg kan ikke optage så lang tid. Kun højst 10 minutter. Det er mørkt lige nu. Her skal man så passe på, at der ikke kommer monstre efter en eller muligt andet. Jeg tror nok, jeg skipper resten. Så er det morgen igen. Så er det bare med at samle ting op. Finde. Nå, der er ikke noget. Sådan. Den her kort kan du kigge, hvor nu dine ting er, som det der kaninfanger, eller og sådan fortalagtigt noget. Jeg har ikke særlig meget tid tilbage. Jeg har kun 1 minut til at optage. Det vil sige, jeg kan kun højst optage 10 minutter, og jeg har det der. Vores næste video bliver om Minecraft, tror jeg. Tror jeg stopper den faktisk nu. Like det her video.